Anstoßen hier. Og der hedder god aften her på YouTube. Nu er vi ude og gå en aftentur igen. Ned til bilen for at køre en tur. Og det er farmand, der lærer datteren uden ude. Og bare fordi jeg sidder og synger, og hvad på bussen siger. Det kan hun ikke komme med til. Er det rigtigt? Men jeg kan have så mange andre sjove sange, hvis de godt vil lide. Nej, tak. Men det må vi ikke på YouTube. Der skal man snakke om. Hallo. Hej. Okay. Okay. Kommer ned.